Hejsa, og velkommen til den her video. Som I nok ved, dem der følger med på kanalen, har jeg nok ikke uploadet så meget her på det sidste. Men jeg vil lige forklare hvorfor. For det første, så har der været noget galt med mit optagerprogram, eller capture card, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Men ikke altså, det fumlede jeg lidt med. Og nu har jeg endelig fået det til at virke. Og for det andet, så ventede jeg på min coin, så jeg kunne lave denne serie. Og så har jeg også en dårlig nyhed. Jeg har sådan lidt mistet interessen for Road to Division 1. Jeg håber virkelig, at I bærer over med det, fordi at det har bare ikke været sådan sjovt mere, så... Og jeg gider virkelig ikke lave noget YouTube, hvis jeg ikke synes, det er sjovt. Så ja. Yeah. Men det her det er holdet, vi starter med, og hvis I ikke allerede kender Armin, og det er virkelig, jeg prøver ikke at efterligne Armin, jeg synes bare, det er en virkelig fed serie, han har lavet med Messi og alt det der, så jeg synes virkelig, jeg havde virkelig lyst til at lave den, man får bare lyst til at lave den selv, når man så ser det. Så det er credits to Armin for at have, jeg ved ikke engang om det er ham, der har fundet på det, men altså, ja. Yeah. Credits to Armin for at have vist mig den her serie, så hvis ikke dem, der ikke kender reglerne, så er det Falcao her på toppen, og hver gang han scorer, så kan jeg opgradere, så får jeg en opgradering. Og hver gang jeg får en opgradering, så kan jeg opgradere til rare, og så til næste, for eksempel, så får den 2 opgraderinger. Jeg kan først opgradere ham til rare bronze, og så til sølv, non-rare sølv bagefter. Så ja, lad os komme, jeg spiller ikke jeg har valgt ikke at spille division, men fordi at jeg er i division 5, og jeg har glemt at overføre coinsen til noget andet, så jeg har valgt bare at spille enkeltkampe. Det tror jeg ikke rigtig gør noget for jer, men lad os komme i gang. Okay. Og det ser ud til at være et okay, det tager lidt i mig igen. Det så ud til at være et rimelig let hold, vi kommer imod med det. Altså, han har der nogle okay gode profiler, sådan Quadrado, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, Ibarbo og Higuain. Så det skal nok blive en god kamp. Wow, han faktisk virker rimelig pacey. Kom så, Falcao. Kom nu, spil. Gør dig fri. Ja. Okay, det er ikke Falcao. Den anden. Kom så. Det er et selvmål. Kom nu, Falcao, løb, Falcao, løb, kom så, der! Nej, kom igen, Falcao. Og vi skal lige huske, at Falcao, han har faktisk 89 heading, så det skal vi jo bruge godt. Så vi kan løbe ud på vingene og lægge nogle gode indlæg, og så kan han højst sandsynligt lige lægge den ind. Det kan også være, at vi kan score nogle, eller en masse mål fra hjørne. Det kunne da være fedt nok. Det er bare ude på siden og lægger den ind over. Falcao! Ja, Falcao! Første mål i serien. Af Falcao altså. Første mål. Sådan. Godt, Falcao. En opgradering indtil videre. Falcao løber. Falcao. Skyd! Det var tæt på, Falcao. Kom så, Falcao. Ja! Jeg sagde det jo. Hjørne. Falcao. Sådan. Jeg tænkte nok, han ville kunne score mange mål fra hjørne. Og ham her skyder. Jorden. Nå. For helvede. Så Falcao, ikke? Og han virker vildt pacey i forhold til, at han kun har 78 pace. Det er helt vildt. Nej! Falcao. Okay, det var nok min egen... Altså, prøver han at skyde selvmål, eller hvad? Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg tror, han prøver at skyde selvmål nu. Men det er ikke så godt. Det må ikke... Ja, det må han næsten gøre. Det er ven. Ja, jeg tror, han prøver at lave selvmål. Det er en hund. Så kan han i det mindste spille til Falcao, så han kan score.
Han tror, at man kan skyde den i mål, men det kan man ikke. Man skal trykke firkant eller løbe den i mål. Falcao. Ja! 3 opgraderinger. Ja, Rage Quit, kom så. Hvordan fanden kan han have mere boldbesiddelse end mig? Nå. Ja, som vi kan se, så Rage Quit han. Det var en rigtig god første kamp. Vi fik 3 mål fra Falcao. Nå jo, og et selvmål. 4-0. Rigtig god kamp. Okay, jeg har valgt at købe ham her. Han har 90 face, så han kan lave nogle hurtige opløb til Falcao. Og det var 3 opgraderinger faktisk i én spiller. Det tror jeg ikke, jeg vil komme til at gøre fremover, men jeg kunne ikke finde nogle gode non-rare sølvspillere. Og jeg gad ikke bare bruge 1 opgradering på ham, så ja, det var nok måske første og sidste gang, jeg brugte 1 opgradering, eller 3 opgraderinger på 1 spiller. Men det får vi se. Vi går ind i næste kamp. Hej. Se hans hold. Det er sikkert godt, når han har et Brøndby-kit. Det er vel ok. Det er et... Jeg kan se, det er et hollandsk hold. Det er faktisk ok godt hold. Hollandsk 2 informs. Det skal sgu nok blive en god kamp, men også svær kamp. Så ja. Okay. 4. Det er 4. Nej, den gik bare igen. Ej, kom nu. Så det er jo meningen, opgraderingen skal hjælpe mig, så jeg kan blive bedre i næste kamp. Men det har han fandme ikke gjort. Altså, det er så snart ham der ude for siden, han får bolden. Så fucking flækker de ham. Der får han den. 90 pace. Jeg er ligeglad med, om det er Falcao, der scorer. Og så kan den kraftedme ikke engang sætte den ind, den fede. Okay, det er heller 1-0-1, eller 1-0 til ham. Desværre. Kom nu, Falcao, du skal score nogle mål, så vi kan få nogle opgraderinger, så vi kan få et bedre hold. Kom nu, Falcao. Så vil du have nogle bedre teammates i stedet for dem her, der sutter røv. Kom nu, Falcao. Kom nu, din hund. Løb! Oh my god, Falcao. Din hund. Ej, come on, man. Spil nu ordentligt, for helvede. Kom nu. For helvede, mand. Ej, ved du hvad? Nej. Kom nu for helvede. Falcao, okay, nu er det fandme offentligt. Falcao kan ikke engang lave fucking skudfinte. Hvad sker der? Hvordan fuck? Ej, men ved du hvad? Det kunne jeg spille i går. Hvornår begynder jeg at lave nogle ordentlige spil? Jeg ved godt, at jeg kun taber 1-0, men det er ikke det. Altså, alt går bare hen. Altså, hvordan fuck kan man få... Så I det der frispark lige før? Jeg kan lige prøve at spille det igen. Men hvordan kan det være et frispark? Det er sådan noget, som det er irriteret over. Okay, godt. Endelig kan han lave en skudfinde. Det var fandme dejligt. Endelig. Kom nu, Falcao. Kom nu, Falcao. Det pacer. Du er så skide elendig. Men ikke hvis du scorer nu. What? Lav nogle ordentlige spil. Det er det sidste, jeg har at sige. Lav nogle fucking spil, der dur. Kæft noget lort, mand. Hvordan fuck kan dommeren fløjte der? Hvordan? Det her spil, det burde fandme være ulovligt. Så dårligt det er. Tak fordi I så med YouTube.